Hvad sagde du? Du kan ikke, du ikke, du, du, tager afstand fra mig. Hvad sagde du? Du har set mine delinger. Du sagde, at du havde klamme delinger på din. Altså, nej, ikke noget ulovligt, men jeg synes bare, det er ulækkert. Altså, jeg har taget afstand fra dig. Jamen, altså, vi behøver ikke sådan... Når jeg først så den der profil, du havde, hvad du, hvad du synes var sjovt og sådan noget, ikke? så sagde jeg kan ikke, nej, så, så, sagde du ikke, nej, ad. Nå. og det op. Det er bare sådan, at ja, ja, det fint nok. Jamen, det er godt. Det er altid noget, man lige kan finde et eller andet sted, så du kan vise dit sender jeg. Fy for, for fanden. Ja, var, du har lavet en anden, du en eller anden, anden klam kavalergang, og så var der et eller andet med nogle joggingbukser, der stod noget med, som sidder på en bænk, og så var der en revne, der sidder, så, så var der en, der spiste en pølse. Hvorfor delte du så noget? Du er da blandt dig der udenom. Jeg kender dig bedre, og jeg er mere afstand fra dig. Jamen, hej hej, gud hjælp. Er det det? Ja, det er noget eller andet. Ja, det var nogen. Det er nogen, jeg kender, ja. ja. Ej, nej, jeg, jeg har ikke, ikke lyst. Jeg kan ikke lide. Jeg, kan ikke lide mig alligevel. Jeg sådan, længe leve ham. men glæde på internettet. er ja, meget. Nej, det var da utroligt så meget, som ikke. Hvorfor, hvorfor delte du sådan noget? Og oh, op, det har skulle da lov til. Vi, vi drenge, for fanden er det, du. Ja. kan, kan du have det godt? Jamen, det er også det. Farvel, farvel. Jamen, gud bare Nej, jeg skal også, jeg skal noget andet. hej, hej.